Jeg skal nok hoppe på højeste vejen. Hvis du starten skal vi bare ned og holde vejen hernede, så de ikke krydser. Og så mens du løber ind i buskads til højre, så skal du hoppe ind i buskads til venstre her på et tidspunkt. Er det ikke det, vi siger? Lige i starten, igen, lige i starten, der kommer de tonsen over græsset. Der skal vi bare være klar. Ja. Husk bladet der, hvad man rykker forbi. Godt, Morten. Hurra, Så var han i højre side. Plus. Der er en dør, så kan komme ud og hente jer. Ja. Ja, den er væk, det der dude. Walk a bit! Hold da kæft skud, jeg fik. Rakovic! Minus! Dus! Vi har en Peter Rast Slærvar tæt på. Dus, kom ind. Har du stadigvæk en punktskilt? Der. Forstår! Rakovic! Der er en på højre gavl af brandbygningen. Jeg gentager, en på højre gavl af brandbygningen. Ned, kæmpe. Det var hurtigt fremme, kan jeg bare se. Ja, så er det også. Så skal du med. Nope. Skal vi holde skud over fra bussen af? Over fra bussen af, drenger! Nå, der stod. Ud i krattet. Lad os bare lige overleve.
Rockobird! Yes. Har det. Jeg ved ikke, hvor du skal. Okay. Skal vi hoppe bag den der container? Ej. Jeg løber. 3, 2, 1. Jeg løber op til skib, altså dus. Sådan som du har skudt igennem, eller som du har skudt venstre fra. Men jeg løber op til, nu er du klar? Så kigger den her. Ja, jeg løber op og sætter ham ned, og kan gerne blive ham. Jeg holder øje over bag. Ja. Sæt dig. 1, 2, 3, 4. Vent lidt. Jeg afbryder øjnene. Skipper det bag den container, jeg forventede. Jeg trækker dig tilbage, er du klar? Hold op. Hold op. Kom, vi rykker længere til venstre. Jeg kan sidde med dig, jeg kan ikke bevæge mig, du sidder sådan. Rykker dig herhen. Hæt! Frem. Fuck, du fik mange kugler der. Men det er også fordi. Det er for eksempel kommer til at flytte. Ja, det er også fair nok. Det er også derfor, jeg trækker dig væk. Det er så at kigge ned. Ja. Du skyder lavt, der skyder. Ja, og jeg trækker dig væk. Det virker ikke, så trækker jeg ham væk. Op. Op. Ryk i mig, jeg hørte ikke, hvad du sagde. Jeg kommer op bag det til højre nu. Hold. Jeg har set et ansigt, der kigger op over den bakke. Okay. Gentag snæb. Ja. Der er 2 mere, der er 2 mere. Han lå nede, jo til højre. Jeg tabte ham. Jeg har jo trekanten, hvis det giver mening.